Ja, det er også det, jeg er bange for. Jeg banker på, hvis der sker noget. Er du klar, Mikkel? Yes. Hej, Mikkel. Der er ikke mere dæk på den der. Der er fucking ikke mere dæk. Åbn op, åbn op. Er der røg i bagagerummet? Joe? Så er du bare sådan en koger, mand. Er det okay? Jeg skal lige være frisk. For jeg kan lave røgforgiftning. Ja, vi keder os da ikke hernede. Nej, ikke igen. Nej, det er ikke sgu. Hold! For helvede! Han har slet ikke styr på bilen, han har. Der var ikke en skid med, der tilbage på den dæk der. Jo, det er venstre forhjul, er det faktisk. Er der? Jamen, der virker den heller ikke. Nej. Jeg tør altså bare ikke stå her, men lige om lidt, så kommer en kørende, så smasker han ind i en af os. Nej, jeg har den bare roligt. Så skal vi nok heller ikke bruge mere af de dæk der. Johnny! Jeg vil også! Hallo? Jo, du husker lige at komme væk, ikke? Kom on, biler, Johnny.